Vi kårer hvert år 1000 succesvirksomheder sammen med BDO. De modtager alle sammen den her pris, som et bevis på, at de gennem en årrække har skabt vækst og arbejdspladser. Succesvirksomhed er en pris for de mange mindre og mellemstore virksomheder, der står for det lange, seje træk. Følg med, når Jakob, Brian og jeg tager til Brønderslev og overrækker prisen til Elektrogruppen. En del af det at være blevet en succesvirksomhed, det er jo, at I får den her fine pokal. Og så har jeg lige et lille diplom med, hvor der står lidt om, hvad det er. Tillykke med. Tak. Tak for det. At modtage succesvirksomhedsprisen 2022, det er jo selvfølgelig et stort skulderklap for hele virksomheden. Og især vores medarbejdere, som vi er afhængige af hver dag. Jamen, nøgleunder, det er jo ikke et one-man-show. Altså, vi har jo 55-60 medarbejdere, der er en del af det her hver dag. Så er det selvfølgelig også en erkendelse af, at vi har gjort et eller andet, der er rigtigt, kan man sige. Endnu en gang, stort tillykke til Elektrogruppen. Og vi fejrer Elektrogruppen og de øvrige 1000 succesvirksomheder senere på året med regionsfinaler i Aalborg, Roskilde, Kolding og Aarhus.